I denne video vil jeg vise, hvorledes en mikrobit kan bruges som ultralydsender og modtager. Ultralyd har en frekvens på over 20.000 Hz og kan ikke høres af mennesker, men nok af hunde, flagermus og flere andre dyr. Først skal vi lige se lidt på lydbølger. De består af fortætninger og fortyndinger i luften, og bølgelængden er afstanden mellem to fortætninger. Når en højtalermembran svinger, vil den presse luften sammen i den ene retning, så der dannes en fortætning, og den vil lave en fortynding, når den svinger den anden vej. På den måde laves der lydbølger, som bevæger sig væk fra højtaleren med en fart på 340 meter i sekundet. Princippet kan også vises med en fjeder. Vi vil frembringe ultralyd ved hjælp af en såkaldt transducer. Den indeholder et krystal, som laver ultralyd, når det bliver udsat for firkantkurver med en frekvens på 40.000 Hz. Nu kunne man jo tro, at vi skal bruge en digital udgang på mikrobitten for at lave disse kurver. Men vi bruger den analoge udgang, som i virkeligheden er digital. Den laver nemlig også firkantkurver, blot ændres duty cyclen alt efter, hvor stor en spænding vi ønsker. Se mere i min YouTube-video om styring af motorer. Når 40.000 svingninger tager 1 sekund, kan vi regne ud, at hver svingning, hver periode, tager 25 mikrosekunder. Hvis vi skriver det tal, som vist her i programmet, vil mikrobitten afgive den rigtige frekvens. Den højeste værdi, man kan skrive til P0, er 1023, og når vi i programmet skriver værdien 511 til P0, vil vi få en duty cycle på 50%. Det kan vi undersøge nærmere ved hjælp af et oscilloskop, som jeg har sluttet til P0 og ground. Jeg har lavet programmet således, at de 511 bliver 100 mindre, hvis jeg trykker på A, og 100 større, hvis jeg trykker på B. Man kan se, hvorledes det ændrer duty cyclen. Jeg har udvidet sendeprogrammet som vist. På den måde kan jeg starte ultralyden med knap A og standse den med knap B. Her har jeg monteret senderen i en lille holder og forbundet den til mikrobitten. Groundledningen skal forbindes til det ben, der sidder på transducerens metalhus. Nu skal vi have fat i en modtager. Diagrammet ser således ud. Der er afmærket, hvor P1, P2 og motoren skal forbindes. Her er også monteret en transducer. Når krystallen inde i den modtager en ultralyd, laver den strøm, der svinger i takt med lyden. Denne strøm skal vi så have forstærket op. På et sømbræt ser forstærkeren således ud. Det ben, der sidder på transducerens metalhus, skal lodes på ved 0 volt. Nu vil vi undersøge virkemåden lidt nærmere ved hjælp af et oscilloskop. Derfor stiller jeg sender og modtager tæt sammen. Den første transistor får en lille strøm på basis gennem 470 kilo-ohm modstanden, så den er lige ved at lede. Det signal, som transduceren afgiver, bliver så forstærket op af transistoren. Her måler jeg signalet ved punkt 1. Det er ca. 0,3 volt fra spids til spids. Hvis jeg måler ved punkt 2, skal jeg ændre skala på oscilloskopet, og vi får en spænding på ca. 2 volt fra spids til spids. Nu kommer der et transistortrin mere, og vi vil nu måle signalet ved punkt 3. Kondensatoren mellem de to trin sørger for, at der ikke løber jævnstrøm fra det ene trin til det andet. Ultralydssignalet får imidlertid lov til at passere. Ved punkt 3 skal vi igen ændre skala, og spændingen er nu nået op på 4 volt fra spids til spids. Nu kommer der et trin med to dioder, ensrettere, og de sørger for, at kondensatoren ved punkt 4 bliver opladet med en jævnspænding, når der modtages ultralyd. På oscilloskopet ser det således ud.
Når der kommer et signal er spændingen 4 volt, og når jeg holder hånden for senderen, falder spændingen til 0 volt. Nu skal vi have en mikrobit koblet til modtageren. Det program, vi starter med, ser således ud. Her er mikrobitten forbundet. Når jeg trykker på knap A på senderen, viser mikrobitten på modtageren ved hjælp af lysdioderne, hvor kraftigt et signal der bliver modtaget. Her sender jeg ultralyd ind mod en væg og kører modtageren frem og tilbage for at modtage ultralyden. Du kan se, at signalet ændrer sig efter, hvor modtageren står. Det skyldes, at den ultralyd, der kommer fra senderen, laver interferens med den lyd, der bliver kastet tilbage fra væggen. Vi vil nu kigge nærmere på interferens. Dertil skal vi bruge et stykke pap med to spalter. De har en indbyrdes afstand på ca. 2,5 cm, og senderen er monteret ca. 8 cm bagved. Nu kører jeg en tur med modtageren på den anden side af spalterne, og vi kan se, at der igen er forskel på, hvor kraftigt signalet er. Her er situationen tegnet ovenfra. Cirklerne skal forestille fortætninger. Når ringbølgerne fra senderen kommer hen til spalterne, dannes der nye ringbølger med centrum i de to spalter. Der hvor to ringe krydser hinanden, mødes to fortætninger med det resultat, at signalet bliver særlig kraftigt. Vi kan tegne linjer, hvor der er et kraftigt signal. Ind imellem dem ligger der områder, hvor en fortætning og en fortynding hele tiden mødes. Her bliver der ikke noget signal. Vi prøver forsøget igen, og vi kan se, at hvis vi er på et punkt med et lille signal, så bliver det kraftigere, når vi holder en skærm op foran den ene spalte, så er der nemlig ikke nogen interferens. Nu har jeg lavet en tilføjelse til modtageprogrammet. Hvis lyden bliver for svag, kommer der en tone. I stedet for at få lysdioderne til at vise modtagestyrken, har jeg nu indsat en tæller, der kan vise, hvor mange gange ultralyden bliver afbrudt. Det sidste trin på sømbrættet er en transistor, der kan trække en lille motor. Når P2 gøres høj, forbindes til plus 3 volt, leder transistoren. Det ser således ud. Nu har jeg udvidet programmet, så det sender en spænding til P2, når ultralyden bliver for svag. Nu ser opstillingen således ud.
Man kan også lave det modsatte. I dette program vil motoren kun køre, hvis der modtages ultralyd. Nu ser opstillingen således ud.